Hej og velkommen til den her video. I den her video der vil jeg fortælle jer om, hvordan I kan bruge flipflapper til at lave skole med. Jeg har lavet sådan nogle helt normale flipflapper her. Ups. Og så har jeg tilpasset dem, så det bliver en skoleaktivitet. Og jeg har lavet nogle til alle mine 3 børns aldre. Til vores yngste, der har jeg lavet den her flipflap. Han er 1 år, 1,5 år. Så udenpå, der er der de 4 helt basic former, hvor han bare skal pege på, hvilken form han vælger, og så fortæller vi ham, hvad det er for en form, han har valgt. Og så inde i flipflappen, der er der forskellige farver. Så han skal vælge en farve, og så fortæller vi ham selvfølgelig, hvad det er for en farve, han har valgt. Og når han så vælger en farve, og vi skal have den lukket op, så indeni har jeg skrevet forskellige opgaver. Jeg har lavet den her flipflap, så den faktisk indeholder 2 flipflappers opgaver, men så jeg har det på den halve plads. Så ved den ene flipflap, der har jeg lavet sådan små korte aktiviteter, som for eksempel hop, sig som en hund, kravl, klap, ræk tungen, sig som en ko, jeg kilder dig, sig som en kat. Og så er den anden aktivitetsrunde, der er på den her flipflap, det er sådan lidt længere aktiviteter, lidt mere skoleaktiviteter, som selvfølgelig passer til hans alder. Så det er sådan noget som bygge tårn, løbe om kap, bygge med magneter, lege med magnetbiler, læse en bog, lave puslespil, spille bold eller køre med biler. Så han kommer til at komme igennem forskellige opgaver, hvor han egentlig vælger opgaven, uden at vide, hvad han vælger. Så den opgave, man sætter dem til, når de skal lave et eller andet, ikke altid er den samme, men så det også er lidt sjovt for dem at både sidde med flipflappen, men du kommer også igennem både på den her former og farver, og så kommer du igennem nogle andre ting, som styrker deres tale eller deres motorik på forskellige vis. Så har jeg lavet 2 flipflapper til min mellemste på 3 år. Og der har jeg gjort sådan her, så man både kan øve farver, men hun kan også sige formerne. Så der er 2 forskellige ting, man kan øve. Og indeni, der har jeg skrevet tal. På den her har jeg brugt lidt højere tal. Hvorimod på den her, der har jeg brugt lidt lavere tal. Men på den anden side er det igen farver og former. Bare forskellige farver og former, så alt efter hvilken flipflap vi har gang i, så er det forskellige former og farver, vi træner, og indeni igen forskellige tal, vi træner. Og helt indeni, der har jeg også lavet opgaver. Og igen har jeg skrevet 2 forskellige sæt, så jeg kan vælge alt efter hvilken dag det er, hvilken opgave jeg gerne vil bruge. Der har jeg inderst skrevet forskellige bogstaver. I den her, der har jeg fra, hvad har jeg fra her? Jeg har fra A til H. Og i den her flipflap, der er det igen bogstaver inde i indercirklen. Og så udenom, der har jeg forskellige lidt mere deciderede skoleopgaver. Altså når hun trækker et bogstav, så kan det fx være, at hun skal nævne, hvad er det for et bogstav, der er. Den siger du bogstavet, f.eks. et M, det hedder et M. Det siger Det kan også være, at jeg har lagt forskellige bogstavkort ud på gulvet. Og når hun så vælger M i den her flipflap, så skal hun løbe ud på gulvet og finde det kort, der står M på. Så har jeg en række opgaver udenom, som jeg kan bruge, hvis jeg gerne vil lave nogle lidt længere aktiviteter, eller træne noget andet end bogstaver. Der har jeg for eksempel tæl til 20 og skriv tallene. Eller tæl til 10 og skriv tallene. Jeg har skriv dit navn, tegn alle de former du kender, lav et puslespil, lav perler, sig alle de farver du kender, hvilke bogstaver kender du, eller hvordan er vejret udenfor.
Og i den anden flip-flap her, der var det jo med bogstaverne blev brugt på samme måde som i den anden flip-flap. Og ellers så har jeg rundt om igen forskellige typer opgaver. Der er lav bogstavstog. Det er fordi vi har sådan et puslespil med et bogstavstog. Det kunne også være et andet bogstavspuslespil. Lav en side i din opgavebog. Læs en ABC-bog. Tegn på stregen i forskellige kopiark, eller man har også de her opgavebog med tusser, du kan tegne oven på streger og viske ud igen. Hop på bogstaver, hvor jeg så har lagt forskellige bogstaver ud på gulvet, og så skal hun hoppe oven på bogstaverne og sige, hvad de hedder. Lav en tegning, eller lav smart games, eller andre former for hjernetræningsspil. Så de træner forskellige opgaver, som passer til hendes alder og til det niveau, hun er på, men så det igen ikke hver dag bliver de samme opgaver, hun kommer til at sidde med, men hun kommer omkring forskellige ting. Og til vores ældste pige, der har jeg lavet også 2 flipflapper, hvor det er formerne, man træner, også lidt mere avancerede former. Og indeni, der har jeg tal, lidt højere tal eller andre tal. Og indeni, der har jeg så igen 2 forskellige sæt. I den her, der har jeg valgt at skrive tallene, altså 10-tabellen, basically. Tallene, 10'erne fra 10 til 100. Hvor at hvis hun vælger en af dem, så skal hun fortælle, hvad det er for et tal, eller hun skal skrive tallet, eller hun skal tælle til tallet. Hvor i den yderste række opgaver, der er nogle lidt længere opgaver, som for eksempel lav et gangestykke, skriv det ned og regn det ud, tæl til 50. Jeg har min datter til at holde telefonen for mig i dag, det var vildt dejligt. Nævn 5 lige tal eller 5 ulige tal. Lav en opgave i din opgavebog, sig 10-tabellen, skriv 2-tabellen, lav et plusstykke eller lav et minusstykke, hvor hun selv skal skrive regnestykket, og så bagefter regne det ud. Og i den anden opgave, eller flip-flap opgavesæt, der har jeg igen 2 forskellige sæt opgaver, hvor jeg inderst har skrevet læs 4 kort, eller 1 kort, eller 3 kort, eller 2 kort, eller 6, eller 7 kort, eller 8 kort. Hvor de her kort eller ord, hun skal læse, det er de her 150 mest normale ord, hvor man så kan sprede dem ud på gulvet, og hun skal vælge det antal kort, som hun trækker på flipflappen, og så skal læse de ord, der står på dem, for virkelig at få dem trænet. Og ligeledes er der et andet sæt opgaver, der er lidt længere, eller som omhandler nogle andre ting. For eksempel, find 2 ord, der rimer. Find alle konsonanterne. Vælg en ting og forklar det til mig, hvad det er for et ord, du har valgt, uden at sige ordet, og lad mig gætte, hvad det er. Fortæl en historie. Læs nogle af de her ordkort. Find alle vokalerne. Lav en opgave i din opgavebog, eller skriv 2 ord. Det er dem, jeg bruger til min pige på. Hun er lige blevet 6 år. Så forskellige måder at bruge flipflapper på, men så det faktisk bliver en sjov måde at lave skole på, og hvor det kommer til at variere de opgaver, som man arbejder med, på en sjov måde, hvor de selv har lidt valgmulighed over, hvilken opgave de kommer til at lave, og hvor man kan gå hurtigere eller langsommere igennem den på en sjov måde. Jeg håber, du kan bruge ideen til noget. Hej hej!